Det har været nogle rigtig gode møder, hvor jeg har lyttet til deres råd og deres idéer til, hvordan vi kommer videre med dansk økonomi. Og det, jeg synes tegner sig, det er, at selvom der selvfølgelig er forskel i de forskellige partiers holdninger, det siger sig selv, så er der også en stor alvor om den udfordring, vi står overfor med dansk økonomi. Og den er todelt. For det første skal vi her og nu forbedre dansk konkurrenceevne, skabe flere job i Danmark, men vi ved også, at vi om ganske kort tid kommer til at mangle en større arbejdsindsats fra danskerne, og den udfordring skal vi også løse på nuværende tidspunkt. Så når vi sætter i gang i trepartsforhandlinger, så handler det dybest set om at sikre, at vi kan forbedre vores konkurrenceevne, skabe flere job, men det handler også om, at danskerne skal arbejde mere, for det er også den måde, vi arbejder os ud af krisen på, ved netop at skabe mere værdi i fællesskab. Vi skal alle sammen arbejde noget mere. Lige nu koncentrerer vi os om trepartsforhandlingerne. Det er rigtigt, at vi agter at fremlægge et bud på vores skattereform ganske snart, men først og fremmest koncentrerer vi os om trepartsforhandlingerne, og det er altså dem, som vi i dag indkalder til at starte i morgen.